Jeg studerer psykologi på Aalborg Universitet, hvor jeg er 3,5 år henne. Så jeg er fortsat direkte efter HF på min uddannelse. Så jeg har lige fået min bachelor og er i gang med at læse min kandidat. Så jeg skulle gerne være psykolog om knap 1,5 år. Jamen, en af grundene til, at jeg endte på psykologi, det tror jeg, det var lidt af hele den der proces, den der dannelsesproces, jeg tror, jeg var igennem på min HF. Jeg fik meget støtte af lærerne, fik meget støtte af studievejlederen, til at finde ud af, hvad der egentlig var, jeg var god til. Jeg tror, jeg havde en retning til at starte med, jeg troede, jeg skulle hen ad, men jo længere jeg kom i forløbet, så var jeg faktisk slet ikke i tvivl om, at det var psykologi, jeg skulle ind på. Og så fandt jeg også ud af, at jeg havde snittet til det, så det hjalp selvfølgelig også lidt, men jeg tror, uden deres hjælp, så tror jeg ikke, jeg havde vidst, at det var en mulighed for mig at læse psykologi. Jamen, en af de grunde til, at jeg valgte at gå på VUC, det tror jeg, det er, fordi jeg havde hørt, at det var sådan en god måde for folk, der måske var, ikke kun var 16 år eller 18 år, kunne få en ny chance til at få en gymnasial uddannelse og blive lidt mere dannet. Og det tror jeg, det var det, jeg havde behov for, fordi nu har jeg været ude at arbejde førhen og aldrig fået min gymnasial uddannelse, og så var det lidt dejligt at vide, at man kom til at studere med nogen, der var jævnaldrende, og folk, der også har været ude og prøve andre ting, end bare sidde og læse i en bog. Fællesskabet i min klasse var rigtig, rigtig godt. Mange af dem, som jeg studerede med, mange af drengene, det er faktisk nogle af mine bedste kammerater i dag. Vi har sådan stadig en sammensømret femmandsgruppe, som jeg ses med i hvert fald flere gange om måneden og skriver sammen med. Så jeg tror, det har været rigtig, rigtig vigtigt for mig at møde nogle ligesindede, der egentlig har været klar til lidt en ny start måske, som mange af vi havde i hvert fald. Jeg synes, det der er særligt ved VUC, det er afstanden mellem lærere og studerende, den er ikke særlig stor. Det er ikke som om, at der er sådan en stor hierarki, at lærerne de bliver sat op på en piedestal eller noget, men jeg føler, man bliver set som mennesker. Fordi de ved jo også godt, at man har jo andre, måske andre udfordringer, end teenager har, der synes jeg, at generelt, at der bliver man set på en anden måde som studerende. Jamen jeg tror, grunden til, at man skal vælge den her HF, det er, en af grundene, det er jo også lokalt, altså der hvor den ligger i Aalborg Midtby, og det er et dejligt studiemiljø, der er her. Du har let mulighed for at komme til og fra. Hvis du ikke kommer fra Aalborg, jamen, så går det lige ud til Banegården, det går lige ud til rutebilstationen. Udover det, jamen, så synes jeg, der er godt fællesskab hernede. Der er gode faciliteter, der er godt indeklima, der er generelt gode lærere. Det er forholdsvis unge lærere, mange af dem, der går herude. Det var i hvert fald mange af dem, jeg havde. Og så generelt så virker det bare, som om man bliver set på en anden måde her, fordi det er en VUC, hvor folk er lidt ældre.